Hej alle sammen, det er Trick Gamers her. Vi vil bare fortælle jer, hvem vi er. Så skal jeg lægge ud? Jeg er Stefan, og jeg kommer nok mest til at lave nogle gameplays af noget Call of Duty Black Ops 2. Eller noget The Binding of Isaac. Okay, jeg hedder Niller, og jeg kommer nok til at lave lidt Minecraft her i starten. Og ja. Jeg hedder Anders, og jeg vil nok lave noget Just Cause. Og det er jeg ikke. Jeg ved faktisk ikke. Okay. Klappis. Flot, Kavis. Hvad fanden? Hvad? Og imens vi andre vi optager video, så er du bare gået. Nej, det er fordi, jeg skulle ud og få brød i restaurant. Nå, klappis. Og så går den igen. Var det fraklip, eller var det bare for sjov? Skal vi høre, hvis jeg ikke igen? Mit navn er Kappes. Jeg har min egen YouTube-kanal, der hedder Kappes FX. Måske kender I mig. Ja, jeg vil nok lave lidt Guitar 5, regner med. Og lidt Guitar IV og lidt af hvert. Og så vil jeg livestream hver anden weekend. Ja. Og vi har sådan et schema, hvor vi uploader. Og det kan I se på skærmen nu. Yes. Jamen, det var sgu alt, hvad vi ville sige, så... Farvel. Hej då.